Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I har nok lige set den video, jeg lavede, hvor jeg snakker om min knæ. Hvor jeg sagde, at jeg var på sygehuset angående mit knæ. Er fordi, at jeg for nogle år siden, som da jeg var 14, har jeg gået til springgymnastik. Og jeg har gået til lægen. Og jeg synes ikke, at vores samfund, eller til at minde på både den læge, jeg gik ved, synes jeg ikke lyttede til, når jeg sagde noget. Som 14-årig har jeg dyrket springgymnastik og løbet og cyklet og har altid bevæget mig. Og pludselig fik jeg ondt i mit knæ og gik så til min læge og sagde det. Men lægen valgte så at sige, at der ikke var noget galt, at det bare var et slag. Så forleden sidste sommer var jeg ude at cykle. Og det plejer jeg godt at køre. Men lige pludselig gjorde det bare ondt. Og det gjorde ikke første gang. Det var lige efter noget tid, jeg cyklede. Så gjorde det ondt herude på mit knæ. Altså, jeg ved ikke, om jeg kan se det. Herude på mit knæ. Ligegyldigt hvor meget jeg ikke ønskede det, cyklede jeg hjem. Eller altså det, vi skulle, og så hjem igen. Så det gjorde ondt. Men nu er jeg så kommet så langt, at nu skulle jeg til noget i dag, som jeg også fik gjort, ortopædisk kirurg. Det fik jeg gjort, og han videresendte mig til MR-scanning. Fordi min læge, som jeg kom herned på Lolland og fik, sagde, at han kunne godt tro, at min menisk var skadet. Men jeg synes, at det er irriterende, at vores læger ikke bliver mere undervist i et knæ, end de gør. Men også det der med, at de bogstaveligt talt bare kan sidde og sige, at der er ikke noget galt, og så ikke gør noget ved det, når man siger, at man har ondt i sit knæ, og de siger, jeg ved godt, der er mange, der lider med mange knæproblemer, har lige fået at vide. Men så tager sgu da vedkommende ind og være sikker på, at der ikke sker en yderligere skade, så folk ikke sidder i samme situation som mig. Så jeg synes, at man på Christiansborg eller derinde i København, de godt kunne lære af, at måske at få deres læger til at tage dem mere seriøst, når folk siger, at de har ondt et sted. Jeg ved godt, der er mange, der måske piver og bare siger, at det er ingenting. Hvordan vil de have det, hvis Amalienborg inde på Christiansborg, de finder ud af, at der er en læge, har fundet ud af, at der er en, der er kommet til skade med sit knæ og lægen. Eller den her person nu har gået til lægen mange gange, og der er ikke sket en skid for den her person. At personen lige pludselig render rundt på krykker og ikke kan støtte på knæet, og det faktisk finder sig ud af, at der er sket en skade. Og det skulle være rettet op, eller det kan gro forkert. Jeg synes, det er så svineri, og jeg ved godt, jeg er ikke sådan en, der stemmer, så jeg kan ikke gå ind i politik, men det synes jeg bare ikke er okay. Vi må have et samfund, og en læge, og noget, der simpelthen må gøre noget bedre. Ærligt, det er min holdning. Hvis jeg havde som 14-årig vidst, at jeg ville sidde i dag, så havde jeg også kæmpet mere for. Men fordi jeg stolede på min læge, jeg blev ved med at tro på det, min læge sagde. Men at der ikke var noget galt, at det bare var noget, der skulle gå væk af sig selv. Så havde jeg jo nok ikke stået i situationen i dag, det gør det så heller ikke nemmere at være i en magtanmeldelse, men okay. Jeg synes ikke, det er det fedeste at sidde nu som 23-årig, og måske skulle opereres i sit knæ, som jeg har haft ondt i, siden jeg var 14. Jamen, jeg kan blive så hissig på den læge, jeg har haft dengang, fordi hello, jeg kom til dig og sagde, at der var noget galt med mit knæ. Og jeg har også bare en, hun bliver ved med at sige, at det væk knæt, løb en tur, gå en tur. Lad ikke dit knæ stivne, og lad ikke dit knæ dø. Altså, bevæg det, smør det. Jeg har også snakket med en af vores sundhedspersonale. Hun siger, at jeg skal lave min øvelse, men jeg har sagt til hende, at jeg kan sagtens lave dem. Så 2-3 dage efter, så har jeg under helvede til, og kan ikke støtte knæet, og går og læner mig og halter op af ting. Det giver ikke mening overhovedet ikke. Det samfundet skulle bare være bedre til at tage folk seriøst. Nu har jeg set en masse af dem der har kræft, og de ikke er blevet taget alvorligt, og de er døde af det, eller sådan noget. Ærligt, jeg forstår godt de mennesker, der har mistet dem, at lægerne ikke har taget alvorligt. Eller deres sundhedsteam ikke har, eller nogen, de ikke har blevet taget alvorligt. Tro mig, jeg forstår det. Jeg har gået til min læge, også som jeg har sagt til jer før, som 14-årig, jeg sagde, at jeg havde ondt i mit knæ, fordi jeg dyrkede først springgymnastik, så cyklede jeg nogle gange i skole og cyklede hjem. Jeg løb også i min fritid, plus om mandagen gik jeg til springgymnastik.
tirsdag og torsdag til Taekwondo. Og midt i alt det der, så løb jeg og cyklede, og når jeg om onsdagen, så svømmede jeg i skolen. Og ja, så havde vi fredag, idræt om fredagen, hvor jeg også løb, og jeg kunne løbe for drengene. Så jeg har altid trænet meget, og jeg har også gået i træningscenter og motionscenter. Jeg har altid været en aktiv pige. Men hvis det der var blevet opdaget lidt før, og jeg har dårligt knæ, så ved jeg ikke, hvad jeg har stået i dag. Så kunne være det, at det var helt anderledes, at jeg ikke går rundt med smerter på 7. Ja, her bare lidt om, hvorfor at jeg var til sygehuset i dag.